Jeg demonstrerer en standard ultralydsscanning af knæet. Starter med quadricepssenen i længdesnit. Og her er jeg lige over scenen. Til højre i billedet er knogleoverfladen på patella, til venstre ses dybest i billedet knogleoverfladen på femur. Jeg undersøger scenen ved at scanne både lateralt gennem senevævet og helt medialt. Her i længdesnittet der vil man samtidig også få et godt indblik til den superiore ledrecess, som er den recess, hvor der typisk vil være ansamling, hvis der er ansamling i knæet. Her ses en lille smule væske i recessen, når jeg bevæger scanneren ud lateralt, eller transduceren ud lateralt. Det er det område, der ses som sådan en mørk trekant lige her under scenen. Det er normalt, og det er helt okay, at der må være en lille smule væske her. Man må godt have lidt væske i leddet, men bliver det en større mængde, så vil det være et tegn på intraartikulær ansamling. Desuden ser man også her ledbrusken på femur. Det er det mørke område, som er hen over knogleoverfladen på femurkondylen, og det skal selvfølgelig ikke forveksles med væskeansamling. Kigger man ind medialt, der er kun en lille bitte mørk bramme med tegn på en lille smule væske. Desuden så kan man se scenen på tværs. Følge den hele vejen op her, til den bliver stort set muskulær. Og ned igen. Til incisionen på patella. Ups, sådan der. Og her også godt indblik til ledbrusken, og vil man se den endnu tydeligere, så kan man flektere knæet maksimalt. Når nu vi er oven på patella, så vil det være her, at man ser efter, om der skulle være en præpatellar bursit. Er der ingen bursit, jeg strækker lige benet en lille smule mere, så vil bursaen være stort set usynlig. Men er der bursit, så er det det område her, man skal kigge i, og der vil man kunne se, at der er en lille smule væske helt oppe subkutant. Men som sagt, er der normale forhold, så ser man ikke bursaen. Jeg fortsætter med at undersøge patellascenen. Det er den store senestruktur, der er i billedet nu. Og ligesom med quadriceps, så husk at bevæge sig både lateralt og medialt, så man kommer gennem hele scenen, og helt distalt til incisionen på tuberosus tibia. Det er normalt, at der er en lille bitte smule væske i den infrapatellare bursa. Det er det lille mørke område, der kommer til syne her mellem knogleoverfladen på tibia og patellascenen. Og derudover så kan man gå lidt mere i dybden for at se lidt mere af Hoffers fedtlegeme. Det er det fedtlegeme, der ligger under scenen. Og på samme måde som med alle andre scener, så er det altid en god idé også lige at se scenen på tværs. Man ser tykkelsen og strukturen af scenen hele vejen igennem. Godt. Så vil jeg gå videre med de laterale strukturer. Kan det være en fordel at lige dreje benet en lille smule. Lateralt der vil vi kigge både på ledspalten, på tractus iliotibialis og på det kollaterale ligament. Til at starte med, ledspalten finder man jo bare ved at palpere, hvis man er i tvivl, og ellers så kan man kigge på knogleoverfladen og se, om der skulle være osteofytter eller andre forandringer i relation til selve ledspalten. Vi får også indblik til den laterale menisk. Korpus af den mørke trekant, der ses her. Tractus iliotibialis fremstilles bedst ved at scanne i femurs længderetning. Så sætter man den lige her lateralt og i længderetning af femur, så lander man lige oven på tractus. Og det er den fiberstruktur, som er i billedet nu. Det kan være mulighed at gå så superficielt som muligt, fordi det er jo en meget superficiel struktur. Insererer sig her på tibia.
Det laterale kollaterale ligament, det fremstiller man ved at kigge på caput fibula, få det med i billedet, og så følge ligamentet op over ledspalten. Det er de mørke fibrestrukturer, som er fremstillet her, går hele vejen op her. Det kan være svært at se ligamentet rigtig flot fremstillet, men det er altså de strukturer, der går fra femur og videre ned og insererer sig her på caput af fibula. Det var de laterale strukturer. Kigger ind medialt, og det er på samme måde som før. Ledspalten kan man starte med lige at scanne igennem. Har mediale menisk beliggende i ledspalten som den her trekantede struktur. Kigger efter osteofytter på knogleoverfladerne. Det kunne være ganglia eller andet, der var i relation til ledet, der også er relevant at kigge efter. Derudover så er det mediale kollaterale ligament. Og det er den lyse struktur, der er til syne hen over ledet her. Det er tydeligt, når jeg bevæger scanneren lidt, men vi kan godt fange det, når jeg også holder den stille. Sådan der. Og derudover så pes anserinus, som insererer sig mere distalt, og hvor jeg skal kigge lidt mere i dybden. I forhold til ligamentet kommer sene til en fælles senetilhæftning ned her til det her område på mediale tibia. Jeg tørrer af, og så skal patienten om at ligge på maven, så vi kan se på de posteriore strukturer. Posteriort, der er noget af det, vi hyppigst undersøger for. En bækkersyste, altså en bursit mellem det mediale gastrocnemiushoved og semimembranosusscenen. Det er lige nøjagtigt i dette område. Semimembranosusscenen er den scene, der er der. Og det mediale gastrocnemiushoved er muskulaturen, der kommer til syne her. Så man kan bevæge scanneren distalt og proximalt og tjekke, om der er ansamlinger i området. Vi har semitendinosusscenen beliggende hen over semimembranosusscenen. Man kan også undersøge længdesnittet og på den måde kigge ind posteriort i ledet. Lidt dybere. Sådan. Og jeg lige rundt der. Sådan der. Så vi har femorkondylen som den her afrundede struktur med knogleoverfladen og ledbrusken henover til venstre i billedet, og til højre i billedet tibia. Og den struktur, der ligger imellem, er baghornet af mediale menisk, og på samme måde kan man se laterale ledkammer, hvor man har baghornet af den laterale menisk beliggende her i dybden. Det var de sådan typiske strukturer, vi undersøger med ultralyd.